Yeah, denne mand prøver at styre tropperne. Yeah, Cowboy John trækker pistolerne og holder skansen hos de rige. Og Team Hæsle ruller med de hårde drenge. Yeah. Katrine Bjerg, Vojevang og Skovvang kører som en velsmurt maskine. Der er ingen pis med dem. Giv den op for Klynge Nord. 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 Yeah, denne mand prøver at styre tropperne. Yeah, Cowboy John trækker pistolerne.